Jamen, hvordan kan vi arbejde for Gud, spurgte de. Jesus svarede, at arbejde for Gud vil sige at tro på den, han har sendt. Så spurgte de, hvilket tegn vil du give os, så vi kan tro dig? Vores forfædre, der vandrede i ørkenen, fik jo sendt manna fra himlen, sådan som der står skrevet. Han gav dem brød fra himlen at spise. Jesus svarede, det siger jeg jer. Det var ikke Moses, der gav dem brød. Det var min far, og han tilbyder jer nu det virkelige brød fra himlen. Guds brød er den, som kommer ned fra himlen, den, som giver liv til mennesker. Så giv os det brød hver dag, sagde de alle sammen. Jesus svarede, jeg er det brød, der giver liv. Ingen af dem, der kommer til mig, vil nogensinde sulte. Og den, der tror på mig, vil aldrig mere tørste. Men som jeg har sagt jer før, I tror det ikke, selvom I har set mig. Dog er der nogen, som vil komme til mig, nemlig alle dem, som faderen giver mig. Og dem vil jeg aldrig vise bort. Jeg er jo kommet fra himlen, ikke for at gøre det, jeg selv vil, men for at gøre det, min far vil. Og det er hans vilje, at jeg ikke skal miste en eneste af alle dem, han har givet mig. Min far vil nemlig, at alle, der ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og at jeg skal oprejse dem fra de døde på den sidste dag. De jødiske ledere kunne ikke acceptere, at Jesus havde sagt, at han var kommet ned fra himlen. De stak hovederne sammen og hviskede til hinanden. Det er jo Jesus, ham der er søn af Josef. Vi ved, hvem hans far og mor er. Hvad er det for noget snak, at han skulle være kommet ned fra himlen? Men Jesus svarede, lad være med at stå der og skumle. Ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som sendte mig, drager dem til mig. Og på den sidste dag vil jeg opvække dem fra de døde. Der står skrevet hos profeterne, de vil alle blive undervist af Gud. Alle, som har lyttet til faderen og erkendt sandheden, vil komme til mig. Det betyder ikke, at der er nogen, som har set faderen, undtagen mig, som er kommet fra Gud. Jeg har set faderen. Det siger jeg jer. Den, der tror, har allerede fået det evige liv. Jeg er det brød, der giver liv. Det gav ikke jeres forfædre livet at spise det brød, der kom ned fra himlen under ørkenvandringen. Det brød, jeg taler om, er kommet ned fra himlen, for at alle kan få mulighed for at spise det. Og gør de det, skal de ikke dø. Jeg er det livgivende brød, der er kommet ned fra himlen. Alle, som spiser af det brød, skal leve i al evighed. Det brød er mit eget legeme, som jeg vil give til mennesker, for at de kan opnå det evige liv. Det udløste en heftig diskussion blandt de jødiske ledere. Hvad mener han, sagde de. Hvordan kan han give os sit legeme at spise? Så sagde Jesus til dem, det siger jeg jer. Hvis ikke I spiser menneskesøndens legeme og drikker hans blod, har I ikke evigt liv i jer. Men de, der spiser mit legeme og drikker mit blod, har evigt liv, og jeg vil opvække dem på den sidste dag. Mit legeme er den sande mad, og mit blod er den sande drik. De, der spiser mit legeme og drikker mit blod, vil opleve et varigt fællesskab med mig. Jeg lever i kraft af Gud, som har sendt mig, ham, som er kilden til alt liv. På samme måde skal de, der spiser mig, leve i kraft af mig. Jeres forfædre spiste manna, som kom ned fra himlen, men det gav dem ikke evigt liv. Anderledes er det med dem, der spiser af det brød, som nu er kommet ned fra himlen. De skal leve til evig tid. Alt det her sagde Jesus, mens han underviste i synagogen i Kapernaum. Selv mange af Jesu tilhængere begyndte at stikke hovederne sammen og sige til hinanden, nu er han gået for vidt. At sige sådan noget er helt uacceptabelt.